Svendborg Bycenter er klar til at bygge boliger oven på butikscentret i Svendborg Midtby. Også grønne oaser eller eftertragtede elbilsladepladser er på tegnebrættet. Det kom frem, da bycenteret i dag havde inviteret politikere, butikker og erhvervsfolk til brunch og til at fejre den forvandling, centret har gennemgået de seneste måneder. Hele stueetagen af bycenteret har nemlig fået en makeover med plantevægge, nye oaser og lokalt producerede opholdsmøbler. Den svendborgensiske møbeldesigner Morten Nikolajsen står bag en ny oase midt i centret. Svendborg-firmaet Optime har hjulpet med etablering af en række informationsskærme i centret. Og endelig så er hele stueetagen blevet malet og siden udsmykket med træpaneler i centergangene og sidemiljøer og plantevæg på centertorvet. Bag den store opgave står også et lokalt firma, nemlig Brødrene Pag Furniture. Opgaven her, det har været mega spændende for os at få mulighed for at lave altså Svendborg Bycenter, fordi det er et lokalt sted, og der er mange butikker hernede. Så da vi blev kontaktet af Jakob og Bycenter her, der var jo sådan lidt sådan, prøv lige at overveje, vi blev tilbudt om at byde ind på opgaven og lave designet selv. Altså vi har frie rammer til at lave, hvad vi vil hernede. Der var frit spil. Vi skulle bare komme med en idé og et oplæg til, hvordan kan vi forbedre miljøet hernede, så vi frit spil havde vi fået. Ja, altså det færdige resultat fra tanke til færdigt produkt er helt klart blevet, som vi ønskede. Det er altid spændende fra ideen op i hovedet og så at se, når det kommer på væggene, kan man sige. Så, ja, det er lidt svært at se, for når vi sidder og tegner det på et stykke papir inde i vores, når vi sidder og tegner det i en tegnprogram og ser, når det kommer ud på papiret, i forhold til at se, når det kommer op, og sådan virkelig danne indtrykket med farverne, det kan vi ikke rigtig se, når vi tegner det. Så vi er bare mega stolte over med resultatet, hvordan det er blevet nu, i forhold til, hvad det var før. Altså, det er noget helt andet, og folk er virkelig glade, og man kan virkelig, når vi kommer ned nu, kan vi virkelig mærke, hvor meget folk benytter sig af at sidde hernede, og da vi satte alle, lamellerne op og sådan noget, der var virkelig mange, der spurgte sådan, er der nogen bænke her, eller hvor kan vi sidde? Altså sådan, det kommer. Vi er ved at i gang med at lave det. Så, ja. Centret har også lavet et interaktivt spillegulv med plads til spil, leg, læring og bevægelse, som faktisk er for alle aldre. Tiltagene i Svendborg Bycenters stueplan er dog kun første del af en større udviklingsplan, som meget vel kan føre til for eksempel ældrevenlige boliger bygget oven på centret. Det fortalte Mark K. Andersen fra ProArk, der står bag centrets udviklingsplaner. I en årrække har det 26 år gamle center nemlig kæmpet med tomme lejemål, især på dets første sal, og derfor lægges det op til, at der nu skal ske noget nyt. Udviklingen af centret kommer til at ske i et tæt samspil med by, borgere og ikke mindst de politikere, som i første omgang skal sikre en lokalplan, der giver mulighed for at bygge. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.